Hej, jeg hedder Hamza, jeg vil gerne rap i dag. Aha. Ja, aha, aha. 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 Ja. Det er rap her på Skåneplads. Tro mig, jeg bliver bedre med det her. Jeg laver det eneste musik her. Jeg mener, jeg laver rap. Jeg bruger det meste ord her. Jeg mener, jeg drejer mit hoved ligesom en her. Aha, måske jeg filmer på YouTube. Ikke for noget, jeg laver det fleste ligesom YouTube. Aha, hvis jeg bukker mig ned, måske laver rap på Skåneplads. Jeg ryger ikke hash. Aha, sæt dig ned, tag Ole med i skole med en flot kjole. Aha, 752, jeg knipper det tilfreds. Med intet stress, sæt dig på din plads. Aha, jeg mener, jeg laver rimer så lang tid. Måske råber pensas, eller måske ser R7. Aha, du laver film, eller bruger ord. Måske fatter du ikke spor, ja. Aha, jeg mener, jeg bruger det eneste, jeg laver i et studie. Aha, jeg bruger det eneste for det eneste i et liv, ja. Aha, jeg bruger rap herfra, måske tage på andre. 2 ben over, man kan bruge sten, intet problem. Aha, hvis jeg er med til fodbold, måske skal du smage en lille kage. Aha, jeg mener, jeg rapper, jeg bruger håndbevægelser. Nok fordi jeg tager den lidt ned. Aha, ude på en vej med en rigtig mange gade. Aha, men hvis du gør noget for mig. Aha, du gør ikke noget som en lille klammer. Er du en dommer? Aha, jeg mener, jeg bruger rap på mig. Aha, tro mig, jeg mener, jeg bliver det eneste for mig. Aha, jeg laver rim. Ikke for noget, gå lidt tilbage, måske med et flag. Aha, er det for sent, eller er det for meget? Måske laver jeg rim på totalt slag. Aha, jeg laver virkelig meget rim. Aha, jeg bruger det for shit til sleep.